Velkommen til Cecilies quiz. Nu starter den. Denne dinosaurart lever af biller, blade og ådsler. Denne dinosaur kommer fra USA. Denne dinosaur døde i starten af kridttiden. Denne dinosaurs fjende er en hosser. Denne dinosaur er i familie med et næsehorn. Nu vil jeg gerne fortælle, hvad den hedder. Den hedder en Ensoliceratops. Forfatteren er Cecilie, og det er selvfølgelig mig. Kan I se, at det er en Ensoliceratops?